Velkommen til ugens pensum. I dag skal vi se nærmere på det naturvidenskabelige instituts chancer for at overleve på Roskilde Universitet, og derudover skal vi have kridtet danseskoene, når vi besøger studenterhuset i København. Unge studerende ved godt, at der er en grænse for, hvor meget de må tjene ved siden af deres SU, men det er de færreste, der ved, hvor den grænse går. Når det angår SU, kender de fleste studerende hverken deres fribeløb eller konsekvenserne ved at tjene for meget ved siden af. Vi har spurgt nogle studerende på Københavns Universitet. Er du klar over, hvor meget du må tjene ved siden af din SU? Nej. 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 Nej, faktisk ikke. Nej. Så vidt jeg husker, er det omkring 6.300, men jeg er ikke sikker. Jeg er ret sikker på, det er 9.000 lige omkring. Jeg har engang prøvet at finde ud af det, men jeg kunne ikke finde ud af, om det var et vist årsbeløb eller månedsbeløb, så nej, det ved jeg ikke. Jeg prøvede faktisk at kigge på det forleden, fordi jeg fik en S fra skat, men jeg fandt ikke ud af det. Der er jo en del snak blandt studerende om det indimellem, og der er også, når der er omtale i aviserne, vi får faktisk ikke ret mange henvendelser om det, men i forbindelse med optagelsen, der gør vi opmærksom på det i en pjæse, som ligger på nettet, og den pjæse, den er der henvisning til i optagelsesbrevet. Det er det første, den studerende bliver mødt med omkring fribeløbet. Hvis man som studerende på en videregående uddannelse får SU i alle års 12 måneder, har man et fribeløb på 106.812 kr. Per år, hvilket svarer til 8.901 kr. Måneden før skat. På su.dk kan man ydermere udregne sit præcise fribeløb. På siden, der kan man finde på forsiden her, så meget må du tjene, når vi skal finde ud af, hvor meget fribeløbet er for den enkelte studerende. Et klik på den viser en masse tekst, men vigtigst herude til højre, der er en regnemaskine, hvor man kan taste de enkelte måneder ind, hvor meget man har, hvad ens SU-status er. Har du nogensinde skulle betale SU tilbage? Ja, der var et år, hvor jeg, hvor der fejlagtigt var skrevet ting på min selvangivelse, som jeg ikke havde tjent. Og indtil det var blevet ordnet, havde jeg 2 måneder, hvor jeg ikke kunne få SU. Jeg har en søster, der har fået et skattesmæk for 2 år siden, som hun stadigvæk betaler på, så jeg ved godt, at det kan være slemt. Hvis man tjener for meget i forhold til sit fribeløb, så skal man betale tilbage med det beløb, man overskrider sit fribeløb. Men der er en rabatordning, der siger, at af de første ca. 11.000 kroner, der skal man kun betale halvdelen tilbage. Af det beløb, der man skal betale tilbage, der bliver lagt et gebyr på 7%. Det er en administrationsomkostning, og man kan ikke trække den fra i skat. Man skal så også være opmærksom på, at den SU, man har betalt, den har man normalt også betalt skat af. Så derfor får man skattedelen af den for meget modtagende SU tilbage, og det skulle meget gerne køre fuldstændig automatisk. Man kan som nævnt i indslaget nemt finde sit fribeløb ved at gå ind på su.dk og regne det ud. Og nu til Roskilde Universitet. Rygtet har i den forgangne uge gået på, at Roskilde Universitets bestyrelse ønsker at nedlægge det naturvidenskabelige institut. På Roskilde Universitet frygter de studerende på det naturvidenskabelige institut for studiets fremtid. Instituttet har nemlig haft et underskud på 4,5 millioner kroner i 2011. Jeg som studerende er bange for, at man enten skærer så mange fag af fagudbuddet hernede, eller skærer ned på den faglige ekspertise hernede i sådan en grad, at man som studerende slet ikke har lyst til at læse. I 2011 besluttede rektoratet, at PricewaterhouseCoopers skulle udarbejde en budgetanalyse af instituttets økonomi fra perioden 2008 til 2011. Budgetanalysen konkluderer: den økonomiske styring har været så svag, at der flere gange er konstateret væsentlige negative afvigelser mellem de faktiske tal og budgettet. Derfor går diskussionen på, hvordan det fremtidige naturvidenskabelige institut skal budgetteres. Jamen, jeg mener for det første, at der er afsat for få penge til at drive naturvidenskab på RUC, og det har noget at gøre med, hvordan budgetmodellen er skruet sammen.
Men så mener jeg også, at det helt store problem er, at vi har for få studerende på naturvidenskab. Bestyrelsen har gjort det klart, at de ikke ønsker at nedlægge det naturvidenskabelige institut. Men der skal gribes ind, og der skal reformeres. Det er jo den generelle debat, vi har, som er vanskelig at tage, som handler om, at vi har nogle fag, som er meget, meget lidt søgte, og som det koster penge at opretholde. Men det er ikke mit indtryk, at man faktisk ønsker at lukke fag på naturvidenskab. Det, der så er problemstillingen, det er, om man har indset, at det kan blive konsekvensen, hvis man insisterer på det reducerede budget, eller den budgetramme, der er lagt ud. En del af problematikken med instituttets økonomi skyldes ifølge PricewaterhouseCoopers, at der er for få studerende. At RUC mangler ikke studerende. RUC har ikke brug for at profilere sig i medierne. Det er naturvidenskab på RUC, der mangler studerende. Og i forhold til, hvordan det er for eksempel på DTU og Københavns Universitet, så bliver der brugt altså helt usammenligneligt mange flere ressourcer. På bestyrelsesmødet, hvor instituttets økonomi skulle diskuteres, blev det bag lukkede døre. De studerende forstår ikke denne beslutning. Vi fra studerendes side kunne slet ikke forstå den beslutning. Vi sad lige så stille og roligt, og det var allerede under gennemgangen af dagsordenen, de to beslutningen. Ja, vi stiller os helt uforstående for, at de ikke tør drøfte den her rapport i åbenhed. At man vælger at tage den vanskelige del med en svær dialog med mange meninger om noget virkelig svært og relativt personligt på en lukket og lige lukker mødet i den del af debatten, det synes jeg faktisk er meget forståeligt. Bestyrelsen og rektoratet diskuterer frem til den 24. april instituttets fremtid. Hvornår er et fag for lille til at være et fag, og hvem kan sikre det? På RUC er det de studerende, der kan sikre det ved at vælge faget. Instituttets fremtid bliver afgjort den 24. april i år. Ugens pensum vender tilbage med afgørelsen. Ugens pensum har begivet sig ud i det københavnske natteliv for at undersøge, hvad man som studerende kan give sig til på en helt almindelig tirsdag aften. Se med her, hvad det for eksempel kunne være. Hver tirsdag aften omdannes studenterhuset i Indre By til dansebule med ægte 30'er-stemning. Her samles en bred skare af københavnere til pardans på den gode gamle manér. Det er typisk studerende og sådan nogle semi-professionelle dansere, som godt kan lide at danse og gør det ofte flere gange om ugen på andre steder i byen også. Men ellers er det studerende, som måske inviterer en pige ud eller bare har lyst til at sidde på en café, men også hvor der sker noget, og det gør der jo herinde. Aftenen starter med en introtime, så alle kan være med på de basale trin. Og så er det ellers bare om at kridte danseskoene. Alle kan være med til at danse. Jeg tror, de yngste elever, vi har, er lige under 20, og de ældste er omkring 60. Så der, altså, det er en dans, man kommer til at svede af, men det er sådan set også en dans, hvor man ikke sådan behøver at være voldsomt fysisk stærk. Man bliver det måske sådan lidt af sig selv, hvis man danser nok. Det er min første gang, jeg er her. Uanset rutineret svingdanser eller ej, bliver man tydeligvis grebet af stemningen. Det er fantastisk. Det er noget af det sjoveste, jeg nogensinde har prøvet der. Det er vidunderligt. Både det der med, at man lever sig ind i stemningen lidt fra gamle dage, og så bliver man bare glad af at danse det. Og der er altid gang i den, og man kan ikke undgå at blive glad, når man danser det. Swingdansen opstod sammen med musikken i 20'ernes og 30'ernes Harlem i New York. Og lydsiden af dansen er derfor en vigtig ingrediens i opskriften på den helt rette svingstemning. Men altså, ja, man oplever jo folk, som får taget til fælles eksempel, som siger, kan man danse det her til Hampenberg for eksempel? Altså, ja, det kan man da godt, men spørgsmålet er, om man har lyst. Særligt, om man har lyst i ret lang tid. Jeg tror, man vil finde ud af, at ja, det føles altså lidt skævt på en eller anden måde. Hampenberg eller 30'er jazz? Noget kunne tyde på, at en del af en fortid bliver vagt til live igen her på Studenterhuset hver tirsdag aften. Og de dansende lever sig tydeligvis ind i swing-ånden. På en skala fra 1 til 10, hvor swing er du så? Jeg er helt vild swing. Du kan selv prøve kræfter med swingdance på Studenterhuset i København hver tirsdag aften, og du kan finde mere information på www.studenterhuset.com. Enhedslæ-
Enhedslisten foreslår, at man som ung under 25 år skal kunne køre med bus til halv pris. SF, Radikale Venstre og Socialdemokraterne støtter op om forslaget, men det skal lige fastlægges, om det lovligt kan gennemføres, før forslaget bliver til noget. Det skriver Nørrebro Nordvestbladet. Sofie V. Jensen, der skrev det omdiskuterede debatindlæg om studerendes økonomi i Politikken for cirka en måned siden, er nu blevet kendt i Tyskland. Den tyske presse fremstiller en meget forkælet dansk studerende og fortæller historien om fattige Sofie. Den tyske studerende, Martin David, undrer sig over, om det virkelig er rigtigt, at vi her i Danmark får udbetalt penge fra staten hver måned, som vi ikke skal betale tilbage igen. Du kan læse den tyske fremstilling i onlineudgaven af den tyske avis Der Spiegel. Danske studerende, der tager til udlandet for at studere, får ikke noget ud af de høje karakterer, de opnår der. Karaktererne bliver nemlig overført til det danske eksamensbevis som bestået eller ikke bestået. Det er synd, udtaler Johnny Andersen fra det internationale kontor i København til Metro Express. Det er synd, fordi mange studerende gerne vil opnå et højt karaktergennemsnit. Han udtaler også, at det er mærkeligt, at vi har et indre marked for uddannelse i EU, men ikke har noget fælles karaktersystem. Og nu til noget andet. Ugens pensum var med, da arrangementet Post & Letter Social Activity Club i sidste uge fejrede deres etårs fødselsdag i København. Post & Letter Social Activity Club blev startet af kanadieren Alison Withers i 2011. Arrangementet bliver afholdt en gang om måneden på Caféen Lyst på Nørrebro og går i sin enkelhed ud på at få skrevet breve i et socialt miljø. The idea came to me when I moved to Copenhagen because I was brand new here and I wanted to start a project. And because I was writing a lot of letters anyways, I thought it would be something I could encourage people to do as well. I think that's a lot. Jeg har i dag for at sende et par breve til nogle veninder, der bor som uden for Danmark i Stockholm og Berlin. Og så er jeg egentlig også bare for hyggens skyld for at være sammen med en veninde og og så ellers bare lune sig lidt indenfor, når der er så koldt udenfor. Det er super cool. Jeg er her, fordi jeg hørte om det her arrangement via Petra Kutsa, og så synes jeg bare, at hun har fuldstændig ret. Vi skriver for få breve, og det betyder alverden for den person, der modtager brevet. Meget mere, end det kræver af tid og penge for mig. Svaret var klart, da vi spurgte de studerende, hvorfor de ikke bare sender en Facebook-besked. I think letters have this special connection that Facebook, email, text messaging and even phone calls don't have. Jamen, det betyder jo altså helt real life nærvær, som du absolut ikke får over gennem de sociale medier. Både med de veninder, jeg nu har aftalt at mødes med her, men også dem, jeg nu vælger at sende et brev til. Det betyder meget mere end et brev på Facebook. Det bliver mere personligt og sådan noget, fordi det kan godt blive meget sådan upersonligt at bare skrive en besked på Facebook, hvor her bruger man virkelig tid og energi på at gøre det hyggeligt og personligt. Arrangementet bliver afholdt den første tirsdag i hver måned mellem kl. 19 og 23 på Café Lyst, og det er gratis at deltage. Har du selv lyst til at deltage i arrangementet, kan du se mere på gruppens Facebook-side, Post & Letter Social Activity Club. Det var alt fra ugens pensum i denne uge. Tak fordi I kiggede med. Se med i næste uge, hvor vi blandt andet skal se nærmere på ACTA. Hvis du har forslag eller kommentarer til vores program, så send endelig en mail til ugenspensum@gmail.com.